Her har vi Kasper og Heidis Sværgelsen 1200, som vi skal prøve at starte for første gang i 2 år. Så det er lidt spændende. Så er udstødningen svejset fast, så at den ikke lige strider af med det samme. Og det er jo Biltemas det bedste med et stykke flexrør. Og det er jo lidt hjemmelavet, men jeg tror såmænd det virker. Turboen har jeg sat på, og det er afløbsrør fra Bauhaus til en vask. Det kan tåle 140 grader, så må ikke det klare det. Ellers så har motoren, den har fået stempelring, og den har fået nye lejer, og så er topstykket fuldstændig renoveret med nye sæder, ventiler og styr. Så det skulle helst køre rigtig godt. Gearkassen, den har fået nye tandhjul, den har fået et nyt førstgear, bakgear og bundgearaksel. Og så er den ellers renoveret med multipowerkobling og nye pakninger over det hele. Der mangler et beslag til sugefilter til multipowerpumpen, så det er også lidt hjemmelavet. Men som I kan se, så mangler hele bagenden, så der er jo nok at tage fat i. Kasper har også offret en hel del på nye hydraulikslanger,